Godmorgen alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video med jeres yndlings YouTuber Victor Pasval. I dag er det den søndag den 11. december. Nej, det er det ikke. Søndag den 11. februar. Jeg arbejder lige mor og far. Og jeg har haft min første uge i Mille. Og det tænker jeg, vi skal snakke om i dagens video. Hvordan har det gået første uge i værnepligt? Hvordan har jeg det med skulderen? Hvad kan jeg ikke? Og en masse andre tanker. Så tænker jeg, vi skal gøre i dagens video. Så klokken den er nu lidt kvart over 11. Jeg har været sammen med kæresten hele morgenen, og vi har hygget, og vi lægger morgenmad og så videre. Og nu skal der ryge en energidrik i skrutten, og så skal vi faktisk bare ned og træne. Jeg står på en full body med hack squat. I dag er planen, altså min skulder er blevet så god, at jeg tænker, at jeg vil prøve at køre med. Selvfølgelig ikke med så meget vægt. Se, hvad kan jeg? Hvis jeg ikke kan øvelsen, så må vi bare bytte ud med noget andet. Så efter det var jeg planen egentlig at tage over i svømmehallen, fordi jeg godt kunne tænke mig at tage i sauna. Men også for at se, hvad kan min skulder i forhold til svømning. Sidste uge kunne jeg ikke svømme, men det er blevet langt, langt bedre i løbet af den uge her. Så vil jeg tage over og prøve at svømme. Og hvis jeg kan det, så svømmer jeg nogle baner indtil, så længe det ikke gør ondt. Og ellers, så laver jeg min egen lille sauna-gus, hvor jeg bruger nogle olier og noget vand, og så sidder jeg egentlig bare der og hygger. Det er egentlig dagens program. Klokken er jo som sagt kvart over 11, og vi skal ned og træne. Så der, så sidder vi sgu i Los Gatos! Klokken den er blevet 12 nu. Jeg har trukket 45 minutter, men det var fordi, der gik lidt stress i den. Fordi jeg skulle både have ting med til træning, og så skulle jeg have... Hov. Altså, det gjorde ikke ondt, ligesom i sidste uges video. Nå, så skulle jeg også have ting med til svømning, og jeg skulle lige ned og hente noget af det der olie. Jeg har taget pebermynte og lavendelolie med. Det er sgu meget lækkert. Pebermynten den er fed, den åbner bare hele næsen op. Alt var jo pakket helt vildt mærkeligt, fordi jeg har ryddet op på mit værelse, inden jeg tog på Mille, i Mille der, så... Tingene lå bare sgu lidt over rundt om huller til bulter, og det, så jeg skulle lige finde tingene. Nå, ligesom jeg sagde i sidste video, så skal jeg købe sådan en car mount, fordi altså halvdelen af mit content er jo seriøst, at jeg sidder i den bil her, og på et eller andet tidspunkt, så smadrer jeg det og kæmmer rundt i et sving. Eller for eksempel, hvis jeg skal bremse hurtigt sådan op på et tidspunkt, så ødelægger jeg dem sgu nok. Jeg har fået en kasse Noko af Noko, og sådan en t-shirt, jeg har også på i dag. Må nok hellere informere om hashtag... reklame slash gave. Altså jeg har ikke fået noget, jeg skulle ikke få noget at vide om, hvad jeg skulle gøre med det. Når man får en gratis kasse energidrik, så drikker man selvfølgelig. Det kunne godt være, at jeg skulle tage med ned på kasernen. Det har jeg slet ikke tænkt over. Fordi at jeg gider ikke lige nu, så giver jeg 25 kroner for en hvid monster nede i kantinen. Det synes jeg også er lidt peberet. I stedet for, hvis jeg bare lige har den i min F1'er, når vi yder marchere eller eller andet. Jeg tænker bare, at vi skal snakke lidt omkring, hvordan jeg har det, hvordan min skulder har det. Hvis I synes, det er kedeligt, så kan det være, at jeg skriver et timestamp lige her, så vi ikke kan hoppe hen til, så vi i gym. Jeg har startet i værnepligt. Oksbøl Kaserne, det er artilleriregimentet, hedder det. Og det er fucking sjovt. Jeg har været der en uge nu, så det er kun 5 dage, ikke? Så det er jo ikke så meget, jeg kan nå at udtale mig om, hvad jeg synes. Men jeg synes, det er virkelig sjovt. Det er uden tvivl røvhårdt, og første uge har jeg også hørt ofte, at det er ret hårdt. Fordi man er op sådan klokken 5, fordi der er stue eftersyn. Klokken 7, og man skal nå i bad, eller man skal nå at gøre sig klar, sørenere sig, rydde op på værelset, gøre tingene klar til stue, eftersyn, og skal ned og spise morgenmad. Så man er op klokken 5, og så er programmet egentlig til klokken 6-8 om aftenen. Og når man så er færdig der klokken 8, mellem 6 og 8, så skal man gøre klar til næste dag, og man skal finde sine ting, og man skal lige snakke med ens stue om, sådan, hvordan går det, og sådan nogle ting. Så man sover. Altså, jeg har sovet 5,5 timer i gennemsnit hver dag i 5 dage. Og når man er vant til at have sabbatår, og man sover 8-9 timer hver nat, ikke? Fordi man gik op i sin søvn, så er det en kæmpe omvæltning ikke at sove. Det kan jeg godt kunne mærke, men det har faktisk været en meget fed udfordring, det der med sådan, også at vise over for mig selv, at jeg godt kan performe, når jeg ikke sover. Det synes jeg var et ret fedt perspektiv, for normalt har jeg jo været sådan, hvis jeg ikke har sovet 7 eller 8 timer eller mere, så har jeg også sagt i videoen sådan, fuck, jeg har sovet 6 timer eller 7 timer i nat, jeg tror ikke, jeg kan performe i dag, hvor sådan det er gået op for mig, jeg kan sagtens performe på 5 timer. Det er klart, jeg performer slet ikke så godt, som hvis jeg havde fået søvn, men bare det der med sådan, at man rent stadig godt kan performe. Holy fuck, der er mange biler. Ej, der er et eller andet messe eller sådan noget i Lillebæltshallen. Holy moly, jeg har aldrig set så fyldt en parkeringsplads. Nå, jeg skal finde en parkeringsplads, det bliver lidt helvede. Ellers, så synes jeg, det er pisse sjovt. Jeg troede faktisk, at jeg ville have store problemer med den autoritære del. Det der med, at der er nogen, der råber en og sådan noget. Men det har jeg faktisk ikke så mange problemer med. Jeg synes, det er ret fedt, man finder bare ud af, at det er gamet, og sådan er det. Altså, der er bare nogen, der bestemmer over dig, og du har ikke noget at skulle have sagt. Og så skal man bare acceptere det. Og når man har accepteret det, så synes jeg faktisk ikke, det er så slemt. Og så er der bare nogle regler, og der er rigtig mange regler. Men altså, når man er lidt, nogen vil jo sige over for spektrum, det synes jeg ikke selv, men så kan man godt lide, at der er masser af regler, man bare skal følge, fordi når man så kender alle reglerne, så kan man egentlig bare slå hjernen fra.
Jeg skal lige ind. Der er lige nogle børnefamilier, dem skal jeg sgu nok ikke lige køre ned. Det der med, at der er så mange regler, og der er ting, man skal ikke stille spørgsmålstegn, fordi alt ligesom er besluttet hele tiden. Hvis du kigger den der stuemap, så ved du, hvad skal du nu, hvad skal du der, hvad skal du have på, hvad må du have, hvor skal du have i forskellige lommer, hvordan skal det værelse ud, hvordan skal det stue. Altså, og det kan jeg egentlig godt lide, at der er så mange regler, og det tror jeg, der er nogen, der trives i, og nogen, der ikke trives i. Og jeg synes faktisk, det er fedt. Så har jeg personligt også savnet lidt at have det nederen, fordi jeg har været ret god til at blive komfortabel i mit sabbatår, fordi jeg var, sådan, jeg var kun ukomfortabel, når jeg trænede. Hvor sådan, det er ret fedt, det der med, sådan, vi lavede for eksempel exercit, hvor sådan, man står og laver honnør og sådan nogle ting. Det så vi har lavet klokken 8 om aftenen i øsende regnvejr, og man stod bare og frøs. Hvor jeg synes, det var ret fedt at komme derud igen, hvor man sådan har det nederen. Det har jeg savnet lidt. Så det er måske også heldigt, at jeg synes, det er fedt. Så alt i alt, så tror jeg, at de ting, jeg har lavet de sidste 5 år med, det der med at æde sig selv og sådan nogle ting, at udfordre mig selv her i, har selvfølgelig giver pote i forhold til nu, at det er sådan nogle ting, jeg godt kan lide. Fordi det er meget nemmere, tror jeg, at være Emilie eller værnepligt eller generelt, hvis man synes, det er sjovt, kontra hvis man virkelig synes, det er hårdt, og hvis man er udfordret. Altså, der var folk på min stue, der vidste ikke engang, hvad et råbåndsknop var, hvor sådan, jeg har været spider i 8-9 år, da jeg var lille, så det er jo sådan nogle ting, der kommer meget naturligt. Så alt i alt, så synes jeg faktisk, det er fucking sjovt at være værnepligt. Lad os komme indenfor, så kan du være, jeg kan fortælle lidt mere omkring sådan planer med Iron Man og skulderen og så videre. Godt, så er vi kommet til os gymmos. Jeg ændrede mig faktisk over planen hack squat, men jeg skal lave den der militær basistest i morgen, hvor vi skal løbe og lave lunges og burpees og sådan noget. Og så prøver jeg frem til den konklusion, at jeg tror, jeg bliver mere øm af at hack squat, end jeg bliver øm af at dødløft. Så jeg tog min full body 3 træning i stedet, og så må vi se på det. Og det jeg skal, det er faktisk at køre en single, så skal jeg køre et topset og et backoffset. Og det skulle egentlig være en single rear 3, men jeg har ikke trænet ben i 2,5 uger på grund af ski og skulderskade. Så jeg tænker, at jeg bare kører en eller anden rear 5 single, fordi ellers så bliver backoffsettene og topsettene simpelthen for tunge. Sidste gang kørte jeg 200 for rear 3, så i dag bliver det en 180, tænker jeg. Jeg gider simpelthen ikke gøre noget dumt også i forhold til, om jeg ved ikke, om skulderen kan holde til det. Så vi kører bare en 4-plade single, og så er det sådan, det er. Jeg tror faktisk, min limiting factor i dag, det bliver min skulder. Så jeg ved ikke engang, hvor meget vi kan komme op og køre. Jeg satte på den der 180 for en, men jeg ved det sgu ikke. For jeg kan allerede mærke, at det her er 70 kilo. Jeg kørte lige nogle opvarmningssættene off camera, bare fordi. Men nu er vi nået til dagens single 180. Jeg har ikke haft de store problemer med skulderen. Altså, jeg kan godt mærke det, men det gør ikke ondt. Det er bare sådan, den er bare lige lidt ud, altså brugt. Så jeg tænker, 180 er fint. Jeg skal ikke op over 180, for så tror jeg simpelthen, jeg får for ondt. Og det vigtigste er jo egentlig bare, som sagt, det jeg siger med, at det er jo genoptræning alt det her. Så lad være med at være for dumt dristig. Heller at det tager en måned eller to for meget, ikke? Og så er jeg ikke skadet resten af livet. Det er i hvert fald min træningsfilosofi. Men der var fandme egentlig ikke mere end 3-4 stykker, for jeg kan dødløfte så længe. Jeg tror, det bliver andre i 4. Nu står den på et backoffset, eller et topset, hvor jeg siger, at jeg tager 170 for 4. Og så et backoffset, som er 150 for 6. Og efter det, så kører vi over en tempo bænkpres. Det bliver lidt interessant. Jeg håber selvfølgelig, at jeg kan bænke, men jeg ved det virkelig ikke. Så det glæder mig så lidt at se. Nu er vi kommet til tempo bænk. Det er tempo 3-2, som betyder, at det er 3 sekunder ned, 2 på brystet og op. Jeg kørte lige opvarmning af stangen, og må indrømme, jeg tror ikke, der kommer meget vægt på i dag. Simpelthen jeg hensyn til skulderen. Jeg tænker, jeg bare starter ud med en 10'er i hver side, så prøver vi det. Fordi ifølge min udregner, så skal jeg tage sådan noget 95 eller sådan noget. Nej, 75 for reps eller sådan noget. Der kan jeg godt komme her på. Jeg ændrer lige skemaet, så det ender med, at det bliver 60 i første sæt. Så kører vi 60 for 8, 65 for 6, 70 for 4 og 75 for 2. Det lyder lidt svagt, men altså, jeg skal også huske på, at det er kun 2 uger siden, jeg har fået den her skade, ikke? Så jeg jo til mig, at der vil gå op til 4-6 uger, før jeg kunne begynde genoptræning. Så jeg er allerede langt foran. Det passer lige præcis med skulderen, det der. Lige sidste rep, der kunne jeg mærke det. Det er selvfølgelig surt, at jeg ikke kan tage lige så meget, som jeg plejer, men sådan, it is what it is, ikke? Bare det, jeg kan træne 2 uger efter en skulderskade, er jo crazy nok. Men det gør selvfølgelig lidt ondt i egoet, når jeg burde kunne gøre det her med 1,5-2 plader, ikke? Nogle gange skal man tænke med hjernen, og ikke med musklerne. Hov. Jeg tror ikke, der var nok tempo på.
desværre, så jeg har smidt en red row på programmet. Og hvis I ved det her, så er det sådan en øvelse, Ibsen har opfundet. Og jeg har både set Ibsen og Sejers forklaring på, hvordan man gør. Men jeg tror, problemet er, at jeg simpelthen ikke nok må ankelmobilitet. Fordi man skal kunne sidde med røven på sædet. Jeg ved ikke, om jeg har for lange ben eller sådan noget. Jeg skulle gerne kunne sidde nærmest sådan her. Og så lave en row. Men det gør fucking ondt. Det her, det var sådan nogenlunde, som Ibsen gjorde. Men jeg tror sgu ikke, jeg kan gøre det i den anden side. Nå, nu har jeg set Ibsens tutorial 4 gange. Jeg skifter hen til et andet kabeltårn. Og så burde det kunne fungere nu. Så får man benet op her. Så sætter man sig. Og så... Så må det være det her ben ned. Fod den over. Så jeg er lidt tidspresset i forhold til, at jeg skal nå over i svømmehallen også. Så derfor så super sætter jeg egentlig bare min red row med en single leg leg extension. Jeg kører 65 for 7-9. Det er pisse svært, fordi man jo ikke kan anchor lige så godt, når man ikke har nogen arm. Dagens sidste øvelse er en cable lateral raise. Problemet er, at det her D-handle er sådan 8 meter for langt. Jeg tænker, kan man ikke bare gøre sådan her? Så rører den helt herind. Så skal jeg nok lige have den her ud. Ej, hvor er jeg søst. Jeg er ham. Og så er det op. Det er ikke crazy nok. Jeg lige rykker 5 kilo på trods af skulderskade. Det gjorde en lille smule ondt i skulderen. Så jeg tænker, at vi rykker 2,5 kilo i skulderen i den højre side, og så 7,5 i den anden. Så bliver vi færdige med dagens træning. Så tænker jeg, at vi lige skulle køre sådan et lille pump-check. Nu har jeg jo smidt været 7 kilo eller sådan noget siden peak. Så jeg har været indtil 99,3 eller sådan noget i går, og jeg var på 107 juleaften. Så, men jeg er ret bloated lige nu. Så har jeg fået verdens største bums på ryggen, så det er jo ikke så sexet. Det går der fremad med cuttet. Man kan begynde sådan at ane. Ja, engang har jeg haft abs, men jeg ved egentlig ikke, hvad jeg skal sige nu. Jeg skal egentlig bare over og se, om jeg kan svømme, og så skal vi i gus. Men ja, der er begyndt at komme veins, for eksempel her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der går ud veins op her nu. Og det samme herover. Og så er det samme med min arm, der også begynder at komme veins nu. Så jeg tænker, vi skal ned under 95 i forhold til Ironman, så tror jeg, så bliver det først rigtig, rigtig godt. Nå, men ja, vi er sgu blevet færdige med dagens træning. Det var faktisk overraskende godt. Altså både en god træning, sådan pumpmæssigt. Men det var mere det der med, at jeg ikke var så begrænset, som jeg havde regnet med, jeg ville være. Og det er faktisk federe, ja, end at det var en god træning. Jeg kunne køre næsten alle øvelser sådan uden nogen problemer. Og så det eneste, der lige var, det var lateral raise var lidt af, og bænk var også lidt af. Men det er jo klart, det er de to øvelser, hvor jeg bruger min skulderled allermest, især en lateral raise. Så kan de tænke over, hvor fanden jeg skal hen. Så det er jo fair nok, at lateral raise er lidt hård. Og så, ja, dødløft gik fint. Og leg extension gik fint. Og red row var lidt mærkeligt, den skal jeg bare vende mig til, så det var ikke så meget, at jeg var dårlig. Det var bare, at jeg var dårlig til den, ikke? Så alt i alt virkelig en fed oplevelse, at jeg allerede efter 2 uger kan træne. Altså sådan, jeg kan godt mærke, at jeg brugt nu. Det er også derfor, jeg tror måske bare, at jeg tager over og prøver at svømme en bane. Men hvis jeg kan svømme, så svømmer jeg ikke videre. Jeg kan mærke, at jeg brugt. Men i morgen, det er jo søndag i dag, så jeg skal ned på kasernen her om 4-5 timer. Jeg skal ned lige og gøre klar til i morgen og gøre stuen klar og hænge mine t-shirts op og alt det der. Jeg synes sgu egentlig, det er meget fint. Jeg synes, det er ret meditativt at folde t-shirts og sådan noget. Og det er der nogen, der hader. Jeg synes sgu egentlig, det er meget hyggeligt. Det er klart, det er en lille smule kedeligt, ikke? Men sådan, det kunne fandme være værre. Ja, det er også lidt svært. Men i morgen er der basis fysisk test på
Jeg er på kasernen for os nye værnepligtige, og det er jo 2200 meters løb på 12 minutter. Så det er en pace 5.35 eller sådan noget. Det er ikke easy peasy, det er løben til, der er særlig motiveret. Løber den på 9,5 minutter uden nærmest at få sved på panden. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvordan løbeformen er. Jeg var ude at løbe i går, der løb jeg 5 km på 25 minutter eller sådan noget. Eller et eller andet. Det var ikke engang hårdt. Så jeg tænker, jeg tager den på 9,5 til 10 minutter. Jeg gider ikke presse den for meget. Og så er der jo så lunges, dips, rows og burpees, men det er jo sådan nogle fucking usle udgaver. Så lunges, der er det så ligesom, der skal man tage lunges, det er klart. Men de der dips, det er på sådan en stepbænk, så det er sådan cirka sådan her, man skal løfte sig. Og man har benene foran sig, så det er sådan ingen kilo. Og rowen, det er sådan en Australian pull-up, tror jeg, man hedder. Som er sådan, altså det er sådan easy peasy. Det eneste er burpeesene, og det er ikke fordi burpees, jo burpees er hårde. Det er 15 burpees for 2 minutter. Det er, at stødet, når jeg hopper ned, gør fucking ondt i mine skuldre. Vi lavede 10 burpees her til et eller andet, hvor vi stod i geledet på et tidspunkt. Og det var lidt au. Så jeg satte så lidt på, at det er bedre i morgen. Det er også derfor, jeg ikke gider udfordre mine skuldre for meget, for det er pisse pinligt, hvis jeg går hen og dumper i morgen, for jeg ikke kan lade de skide burpees. Men der har været rødt her i en time, mand. Men jeg tænker ikke, det bliver noget problem. Jeg skal bare ikke altså lave... Jeg kommer bare ikke til at lave sådan nogle flotte crossfit burpees. Det bliver dem der, hvor man går ned, ud med benene, kravler ind med knæene og op. Altså, de bliver bare nogle grimme burpees, men det er faktisk ret ligegyldigt. Jeg mener, at man skal bare ned i bundposition, og så skal man komme op og hoppe. Og så må man bare selv bestemme, hvordan man kommer op. Det er lidt sjovt, at en af mine gode venner, ham Jeppe, jeg har lavet podcast med, jeg ved ikke, om I har hørt et ung take. Han har... Fuck, hvor skal jeg købe den der mount? For det her, det, altså, det går galt på et tidspunkt. Nå, tilbage. Men Jeppe, jeg har lavet et ung take med. Han har været i værnepligt med mine tre af mine sergeanter fra delingen. Så det er lidt sjovt, at han kender dem alle sammen, som da de var værnepligtige. Men han vil ikke fortælle mig så meget om dem. Det er jo klart, også at de har et privatliv og sådan. Det er også det der med, der er jo en del autoritet, og det tror jeg, nogen ikke kan finde ud af, hvis de ikke... Altså, nu har jeg jo ikke strenge forældre, men jeg tror, at mine forældre er en lille smule traditionelle i deres opdragelse på nogle punkter. Så jeg kender godt det der autoritetsforhold, og det synes jeg er helt okay. Jeg synes, at det passer godt ind, at man ved, okay, hvem bestemmer og sådan nogle ting. Så ja, hvis man er til det. Nå, jeg respekterer mine sergeanter fucking meget, og det er ikke fordi, jeg sådan respekterer dem som mennesker. Jeg ved jo ikke noget om dem. Fordi ofte, før jeg skal respektere nogen, så skal jeg vide, hvad er deres værdier, hvad har de opnået, altså sådan, du ved, hvor jeg ved jo ingenting om mine sergeanter, så nogle gange så tænker jeg, at jeg er mere hardcore end dem, for jeg tænker, altså jeg har løbet maraton, jeg har lavet 4x448 og sådan noget, jeg ved jo ikke, hvad de har lavet, men jeg respekterer dem stadig, fordi der er det autoritetsgrundlag, som bare er, at jeg skal respektere dem, og sådan er gamet. Selvom at nogle af sergeanterne, de er 19 og 20 og 21, og man er sådan, altså at vi har lige meget livserfaring, og sådan, jeg føler, at jeg har opnået ret meget som 20-årig, så respekterer jeg dem stadig, fordi det er bare sådan, det er. Det var lidt jap om værnepligt, men vi skal i hvert fald lave den der basetest i morgen, og jeg vil gerne klare det godt, eftersom at der er også sådan lidt favorisering i værnepligt. Altså sådan, at dem, der klarer det godt, kan de godt lide, og dem, der klarer det lidt dårligt, er de jo sure på. Og det er jo klart, at det er altså, sådan noget med, hvis folk ikke kan finde deres ting hele tiden, og smider ting væk, og ikke engang kan finde deres nøgle, som ligger i lommen og sådan noget, så bliver de jo bare træt af en, og det er jo helt fair. Så det der med, at jeg vil jo gerne gøre det godt, eftersom jeg jo gerne vil være en af favoritterne. Også fordi, hvis man er en af favoritterne, så bliver det bare nemmere for en. Fordi så har de måske lidt længere lund. Så hvis nu siger, at man altid er punkt og prik, ikke? Og man så lige pludselig fucker et eller andet op. Så er de sådan, okay, det er en one-time thing. Og han er dygtig til det her, det her, det her. Og så fucker man én ting op, så kan det gå. Men hvis man fucker alting op hele tiden, så tror jeg, så bliver de ekstra opmærksomme på en og sådan kigger. Altså sådan, så skal ens skab være endnu pænere, end for eksempel, hvis man er dygtig til alle de andre ting, så tror jeg, at så har man en fordel. Og jeg skal så igen huske at sige, at det er, har intet forsvaret har sagt det her. Det er rent at skære mine tanker omkring det hele. Og det, jeg tror, er sådan, det fungerer. Men altså, det fungerer sgu nok anderledes, end jeg tror. Klokken er 2:15, og jeg kan ikke køre særlig hurtigt, når jeg bruger det her kamera. Altså ikke fordi jeg kører hurtigere, end jeg må, når jeg ikke filmer. Jeg skal fokusere på at komme over, fordi at svømmehallen lukker klokken 3, og jeg gider ikke have, der 400 mennesker i saunaen, når jeg er derinde. Og især fordi, hvis jeg putter olie og sådan noget på, så det er lidt sådan surt for de andre, hvis de synes, det er irriterende. Jeg tænker bare, at jeg giver en update, når jeg har været i svømmehallen. Så ved jeg faktisk ikke, om vi skal mere. Jeg tænker, at vi kan komme hjem og tage The Daily Stoic spørgsmål. Så kan I lige få lidt stoicism, inden videoen slutter. Og så, så ses vi bare næste uge. Jeg håber, at I kan lide kvaliteten. Folk, I har taget fucking godt imod den seneste video, hvor jeg var i The Gym med Mille og dem. Den har fået fucking mange views i forhold til de andre. Jeg ved ikke, om det er, fordi Mille er med i den, eller fordi at I lige pludselig godt kan lide mine videoer. Jeg tror desværre, det er, fordi Mille er med i den. Så det er lidt nederen for mig, at I ikke kan lide mig. Men sådan det. Sådan der. Så burde der være lyd på. Hvad så, gutter og gutinder? I er en lille smule thirsty, fordi jeg
Der er fucking dukket herinde. Okay, Taylor Swift. Nå, status. I tænker nok, I vil sygt gerne have en statusopdatering på jeres yndlings TikToker og YouTuber. Victor Basval. Så hvad er status? Han blev færdig med at svømme, og så tænker jeg, Victor, hvordan gik det? Hvordan gik det? Kunne du svømme? Og kunne du svømme? Kunne du svømme? Og ja, det kunne han sgu. Jeg er hoppet i vandet med intentionen om, at jeg nok ikke kan svømme. Så det er jo meget sundt virkelig bare at fortælle sig selv, at man er lort. Så hoppede jeg i, og så kunne jeg godt mærke, at det gjorde lidt af. Og så svømmede jeg 25 meter uden de store problemer, og tænkte, det var da egentlig meget rart. Og så tog jeg 100 meter mere, og så, det gik sgu egentlig også meget godt, tog jeg så 100 meter mere. Og så lukkede svømmehallen, fordi min veninde var på arbejde, så vi stod og snakkede i sådan ret lang tid. Der er ubetinget for dig, sådan der. Nå, så det var virkelig en succesoplevelse, at jeg kunne svømme. Det var klart, jeg kunne ikke give den lige så meget gas, som jeg normalt kan. Uden tvivl. Men det var kun sådan noget 5-10 sekunder langsommere per 100 meter eller sådan noget, end jeg plejer at være. Så det er jo stadig meget godt i forhold til, at man er skadet. Det synes jeg i hvert fald. Så det, jeg skulle gøre, det var, at jeg skulle fokusere sindssygt meget på faktisk at løfte min albue, som faktisk er en teknisk cue, man skal huske, men jeg glemmer. Men nu er jeg sådan nødsaget til det, for normalt så kører jeg bare armen op, men det, man gerne skal gøre, det er, at det hele kører i albuen, så man siger up, og ikke up. Så det er faktisk meget godt, at jeg øver mig i det nu her. Så det er jo faktisk et positivt på en eller anden måde, at jeg bliver tvunget til, man skal jo finde noget positivt, ikke? At jeg bliver tvunget til at få bedre teknik, fordi ellers så kan jeg ikke svømme. Til gengæld ad, prøv at se den der, den der kaldes. Så alt i alt, fucking fedt. I dag har faktisk virkelig været en succesoplevelse. Altså det er klart, det er jo ikke en succesoplevelse i forhold til omstændighederne. Men det snakkede jeg også meget om i sidste video, at det handler om det der med sådan at sætte barn lavt. For det er klart, hvis jeg havde regnet med, at jeg skulle op og trække 2.10 i dag i dødløft, så havde det været en kæmpe fiasko. Men når jeg regner med, at jeg skal op og dødløft stangen, så er det jo en kæmpe succesoplevelse, at jeg bare kan, altså jeg kan dødløft 4 plader. Det er jo crazy. Bare skal kunne dødløft 4 plader er i forvejen crazy. Og så kunne gøre det uden skulder, ikke? Det er sådan crazy crazy. I dag var mere proof of concept, end det var, at jeg skulle over at svømme. Jeg havde slet ikke svømning på programmet. Det havde jeg, men jeg havde jo ikke rigtig regnet med at kunne. Svømning starter først for næste uge. Ifølge programmeringen. Men det var mere det her med sådan for at bevise over for mig selv, okay, jeg kan godt svømme. Det kan godt være, at det ikke ser pænt ud, og altså, jeg er lidt langsommere. Men det er jo fucking ligegyldigt, når jeg kan svømme. Alt i alt pisseglad. Og det er jo bare sådan, når man tager de der sejre, så skal man bare suck på dem. Så bagefter, så var jeg i sauna. Det var pissegodt. Jeg var blevet helt forelsket i saunagus. Eller i hvert fald bare sådan i en lidt mere sådan seriøs sauna, hvor man sådan tager, hvor man sidder i mange minutter, og så går man ud og tager et iskoldt bad. Vi har desværre ikke sådan en sådan et isbassin, så går jeg ind igen. Og så havde jeg pebermynteolie med, og jeg havde lavendelolie med. Og jeg troede faktisk ikke, at jeg havde normalt lavendel. Jeg havde normalt alt blomster. Men lavendel, den bliver virkelig god, når den rører på gusen. Så bliver den sådan helt sød, og det var lækkert. Det synes fandme var lækkert faktisk. Og så pebermynten, den er også god, men jeg fik noget af det i øjet. Så lige pludselig hele min venstre side af ansigtet begyndte bare at fucking brænde. Så ja, tak fordi I så med i dag. Husk at like og subscribe. Og så følg for mere. Følg min Instagram, Victor_Pasval. Og så ses vi jo egentlig bare næste lørdag kl. 12. Hej hej!